Ja, vi begynder igen. Vi har to oplæg tilbage. Vi skal ud og kigge på nogle spændende tendenser, nogle af de nye trends. Og jeg kan sige, mens I også lige sætter jer ned, at her efter den her session, så holder vi lige en kort pause, og så sker der det, at vi skifter rum. Vi forlader det her sted. Man tager selvfølgelig lige sin kaffe og så videre. Og så dem, der gerne vil være med til at lave den her SWOT-analyse omkring, hvor er det, vi skal hen i fremtiden og så videre. Dybest set tror jeg, at en SWOT-analyse er et meget fint ord for det, der skal ske. Det er i virkeligheden et spørgsmål om at prøve at sætte nogle af alle de folk sammen, som har noget interesse i det her, og gerne vil prøve at være med til at præge erfaringsudveksle og så videre. Omkring løb, hvad er det, vi kan samle op på i forhold til i dag, hvordan kommer vi videre, hvordan kan man arbejde på tværs af forskellige skel og så videre. Men det, jeg i virkeligheden vil sige, det er, at det gør vi nede i rum 7, som er sådan lidt mere hyggeligt og lidt tættere på hinanden, og der er måske også et bord og sådan, og det skal nok være et godt udgangspunkt for den diskussion. Det, vi skal høre om nu, det er trail-løb, og vi har fået besøg af Torben Tronborg, som er grundlægger af Danske Trail-løbere. Trail-løb er jo en ny form for aktivitet, måske. Det kan du måske fortælle lidt mere om. Tak. Og velkommen til. Skal jeg prøve at se, om det virker? Det er godt. Men vi skal i hvert fald fortælle lidt om trail-løb og om Danske Trail-løbere, som er et... Man kan vel kalde det et løbe-community, jeg har forsøgt at skabe over de sidste par år. Nu skal jeg holde mig inden for de der 15-18 minutter, så jeg skal prøve at fatte mig lidt i korthed, men stille jer nogle spørgsmål undervejs, hvis der er. Ja. Danske Trail-løber, det blev stiftet i september 2012, egentlig ved lidt et tilfælde. Jeg tilmeldte mig et ultraløb, 50 km. Jeg har så fundet ud af, at der er noget, der hedder ekstremløb også, og lidt mere ultra end det her. Men i den forbindelse så fandt jeg ud af, at der var noget, der hedder trail-løb. Og så havde jeg en interesse for sociale medier, og så tænkte jeg, jeg prøver at oprette en Facebook-side. Og hvad skulle den hedde? Den skulle så hedde Danske Trail-løb. Så det stiftede jeg, og det er så vokset lige siden. Inden da, så vil jeg lige fortælle lidt omkring, hvad er trail-løb? I bund og grund, så handler trail-løb om at fravælge asfalt. Jeg kan se, der mangler lidt hernede for neden, men det handler i bund og grund om at fravælge asfalt og grusstier. Og det er egentlig det. Som regel er det jo ofte, som man kan se her, søge ud i naturen. Og på de her små spor, som der ligger ude i skoven og klitter og strand osv. Trail-løb er også en gentleman's sport. Vi hjælper hinanden derude. Det ser man ofte. En ting er, at vi både hjælper hinanden med damen osv. Men generelt så er det en gentleman's sport, hvor det er, at undervejs, også om det er løb, så hjælper man virkelig hinanden ude på de her spor. Der er virkelig god takt og tone derude, og man rydder op efter sig videre. Så man forsøger virkelig at holde en god tone derude. Trail-løb, det handler utrolig meget om oplevelser. Det handler meget om natur. Det handler om frihed, frisk luft, teknik. Og hvis man er heldig, en masse mudder. Så er det en social sport. Det er det i hvert fald blevet over tid. Jeg tror egentlig, i bund og grund, så har der altid været noget, der... Man kan diskutere, hvad er trail-løb? Jamen altså, er det orienteringsløb? Det er det jo ikke, fordi orientering er lidt mere off-road. Hvorimod det her, der løber vi stadigvæk på de små spor. Men det er en rigtig stor social sport, hvor man mødes, og hvor det ikke nødvendigvis handler om tid og tempo, men mere at være sammen og have en snak ude på de her små spor i skoven. Så er det efterhånden ved at blive rigtig stort herhjemme. I hvert fald det kan jeg se over de sidste par år, hvor jeg ligesom har været en del af fællesskabet. Og så trail-løb, det forbindes også ofte med ultra-trail, altså alt over maratondistancen. Danske trail-løber på Facebook, som jeg sagde, det startede i september 2012. I bund og grund, så startede ud som en Facebook-side, og det er det også i dag. Jeg tror, vi er rundet 7.700 derinde. Jeg startede det som en side. Man kan også have startet som en gruppe. Jeg tænkte ikke så meget over det dengang, men jeg prøver så vidt muligt at skabe en åben debat derinde og lægge op til, at noget interaktion og folk de deler nogle billeder fra sport, for i bund og grund så handler det om at inspirere. Det er Danmarks største løbe-community inden for løb.
Men kan via siden, så kan man oprette sociale trail events, som jeg kalder det. Så længe det ikke er kommercielt, så kan man egentlig gå ind og klikke på et ikon derinde, og så kan man oprette sit eget og sige, jeg løber på fredag ved P-pladsen ude ved GL Skov, eller hvor det nu måtte være. Og så dem, der har lyst, de møder op, og man stiller selvfølgelig lige nogle kriterier i forhold til, er det en social tur, hvor vi hygger os, eller er det en træningstur, hvor der kommer noget tempo på, sådan så at man ligesom afstemmer forventninger, inden man møder op. Og ellers så er der ofte også en, der ligger for os, og så en bagstopper med. Ja, og så i dag, så er der, ja, over 7.500. Noget af det, der er kommet senere hen, i forhold til sociale medier og Instagram, så er der over 2.700 billeder inde på Instagram, som er hashtagget danske trailløbere. Det er faktisk lidt sjovt, fordi man flytter sådan lidt af debatten over på nogle andre medier efterhånden. Og det er jo... Det er faktisk super fedt at se, fordi der kan man virkelig inde på et medie som Instagram, der kan man tage nogle dialoger, man kan spørge, hvis der er nogen, der tager et billede af sine sko, og hvordan er det med skoene, du er glad for dem osv. Så man ser virkelig den her tendens, at det rykker sig lidt, og det er efterhånden blevet rigtig stort. Og der kommer dagligt nye billeder op, hvor folk er ude og løber, og jeg følger rimelig meget med i, hvem der poster, og hvem der kommenterer, og der ligger rigtig meget debat på det medie. Formålet med siden, jeg skal lige sige, at jeg har, det er en fyr, der løber i de her tights. Jeg har rost ham, det er super fedt. Det er lidt hipster. I bund og grund, så er formålet med det her at udbrede trailløb i Danmark. Det er egentlig basic, det handler om. Der skal flere ud i skoven, ud på de små spor og prøve at udfordre deres løb. Og prøve en anderledes form for forløb og få trænet noget teknik. Det handler om oplevelser, det handler om natur. Jeg har løbet i mange år, enten af den ene eller den anden grund. Ofte så er det været, fordi kiloene kom, og så jeg løbet rundt om søerne i København, gang på gang på gang, og når jeg skulle løbe længere og træne til et halvt eller et helt maraton, så tager jeg den tre eller fire gange rundt. Her, når man kommer ud i skoven, så fjerner man bare fokus. Det handler ikke så meget om tid, det handler ikke så meget om tempo. Det handler bare om at være i nuet. Og det er noget, som jeg i hvert fald ikke har set tidligere fra, når jeg også går rundt omkring de her 8,5 km, eller hvad det nu er. Det ved Endbro, hvor meget der er rundt om søerne. Hvorimod her er det bare, det er egentlig bare at være ude i naturen og nyde oplevelsen. Så handler det også om at motivere og inspirere, som jeg siger, den klassiske løber, som jeg kalder vedkommende. Den klassiske løber, som typisk løber asfalt, til at prøve at komme med noget, få noget afvikling i træning og søge ud og få lidt mud under sin assisk karriere, eller hvad det nu måtte være. Så får folk til at indse, at det handler om, det er mere end bare løb. Og så forsøger jeg så vidt muligt at opfordre til, at der bliver skabt nogle relationer derude, og det er igen det, man ser i forhold til, som jeg nævnte tidligere med Instagram, meget af dialogen, den bliver faktisk flyttet over på andre medier, hvor man får sådan en-til-en dialog. Blandt brugerne, for det er klart, at når man i forhold til Facebook osv., i og med det er en det, man kalder en side, så er det faktisk sådan lidt en envejskommunikation, og det er nogle gange lidt ærgerligt, fordi jeg sidder og poster og sætter en dagsorden, og hvorimod en indbrug, som er en gruppe, så kan man tage en debat derinde. Så der er fordele og ulemper ved det hele. Og så er det selvfølgelig min opgave at holde løberne opdateret på, hvad der sker inden for markedet. Der er lige kommet hvad er det, 14 dage siden, hvor det blev officielt, at der kommer et DM næste år i trailløb på to distancer. En kort og en lang. Og den korte er mellem de der 20-25 km, og den lange er over 70 og under 90 km. Og det igen, der får man ultradelen med. I forhold til de her sociale events, som man har mulighed for at oprette derinde, kender I et godt spor, så kan man jo bare invitere andre med. For mange er det sådan lidt en grænse at skal overskride dem der med, at jamen hvad nu, altså jeg er præsteret at stå i Dyrehavn en mørk vintermorgen, hvor med en pandelampe på, og så kommer der fem fyre, jeg ikke kender. Men det er en super fed måde at møde nogle nye mennesker på og skabe nogle relationer. Så i bund og grund, så kan man alle sådan invitere og løbe med andre. Alle events, der blev oprettet via den her side, se derovre. Der kommer man ind og angiver sted og skriver lidt om tid og tempo og så videre, og så kan folk bare frit join.
jeg skal faktisk nå hjem i aften, fordi jeg skal løbe i aften, og sådan en social løb ude i Dyrehavn. Så det er sådan meget uformelt og socialt. Der er en kalender, hvor alle begivenheder, de bliver listet op og samlet derinde, og der kan man egentlig hoppe ind og join. Der er nogle enkelte kommercielle derinde. Men det er, jeg sætter som regel sådan en grænse, hvis det skal være kommercielt, det er færdigt, det koster måske 100 kroner at deltage i løb, hvis der er depot og tidstagning og så videre, men sådan et low-key budget løb, så er de, nogle af dem også med derinde. Så bliver der afholdt introture, vi har gjort det 2 gange i år til trailløb, og det er jo ikke fordi, det er en videnskab, fordi man skal bare søge andet end asfalt og grusstier, så er man egentlig ude på nogle spor. Men der bliver afholdt nogle introture 2 gange om året herhjemme. Sidst der gjorde vi det 18 steder i Danmark, lige fra Bornholm til Aalborg. Og jeg selv havde omkring 60 rundt med om Fjordsøen på en 20 km tur. Og jeg tror, det øverste, det var 70, man havde ude at løbe der. Det er pænt stort. Og det viser også bare interessen af efterhånden ved at være stigende i hvert fald. Det er uformelt, og det er ikke kommercielt. Og så igen det fællesskab, der er omdrejningspunktet for det her. Og så det, at relationer, de skabes derude. Man ser, at det jeg i hvert fald ser i forhold til, i og med, at man snakker Facebook og sider og så videre, det er, at der bliver skabt utrolig mange af de her små grupper. Altså Facebook-grupper, hvor man lokale grupper i Vejle, og også der løber trail i Vejle, og så går man ind og joiner der og opretter de her begivenheder. Så der fungerer, der florerer rigtig meget på Facebook til de her små bitte løbegrupper. Hvis man skal tage en pendant til, hvad skal man sige, foreningslivet, så sker der rigtig meget med de her, generelt bare med grupperne, ikke også? Fordi det er sådan, det er nemt, det er tilgængeligt, og det kan godt være, at jeg ikke lige kan løbe, når der er klubløb på torsdag kl. 18, men jeg løber i morgen tidlig kl. 8, og så kan man lige gå ind og skrive på væggen der, at er der nogen, der er med? Og det er sådan meget hurtigt og effektivt. Apropos, det skal være hurtigt opret. Og siden starten, så er der afholdt over 280 events, altså på de her 2 år. Så det er pænt mange. Så er jeg faktisk færdig. Så det handler egentlig bare om at gå rundt om og hoppe ud, og så prøve de her små spor derude. Spørgsmål? Ja. Vi kan lige give dig en hånd til at starte. Tak. Kan du sige lidt omkring, hvem brugerne er? Det er måske ikke nødvendigvis, at du har kontakt med alle de brugere, der selvfølgelig er der, men du ved måske nok lidt omkring det alligevel. Jeg ser en tendens. Der er selvfølgelig en masse yngre løbere, der kommer derud, men mange af dem, jeg har løbet med, det er folk, der har løbet enten både halv- og helmaraton, og ofte så har de også løbet flere. Der er folk, der tidligere har lavet jernmænd, har både halv og hele. Men hvor de ligesom begynder at sige, jeg vil gerne prøve noget andet, end bare, altså, man ved, jeg har jo ikke selv dyrket, men jeg kender mange, der har lavet Ironman, og det tager jo 15, 18, 20, 25 timer om ugen, for at gøre sig klar til den, når du i hvert fald op på det sidste. Hvorimod her, der er det meget mere simpelt, og specielt når man tager ultradelen, altså det oplever, der er rigtig mange, der gerne vil have, at det må gerne få lidt hjernesmag i munden, og de folk, de er faktisk oppe i hvert fald over 30, måske ikke op 35, og nogle af de bedste, det er faktisk en af, han er fra Viborg, han er en af de bedste løbere PT, i hvert fald på ultradistancerne, han er 49. Ja. Så. Er det en fornemmelse for naturens rolle? Altså vi kan jo se, når vi kigger på danskernes sports- og motionsvaner, de steder, de dyrker idræt, så når vi snakker de voksne, så den foretrukne idrætsarena, det er jo naturen. Hvordan går I til den? Er det også spiller, det spiller jo en stor rolle i det her? Det er en afgørende rolle. Altså. Det er en afgørende rolle, at det er ude i naturen. Om det så er på i Mols Bjerge, eller om det er rundt om Himmelbjerget, eller hvor det nu er, men det er afgørende, at man kommer ud i naturen og dyrker den her form for sport. Fordi den kan ikke rigtig, altså så er der nogen, der kalder det for urban trail, og så er det inde i byen. Men det kan man også godt lege med sit løb der, men i bund og grund så handler trailløb om at søge naturen og ud på de her små passager, der er derude. Ja. Jakob, du havde ingen kommentar? Ja, så var den der. Du fortalte, at der var
og har holdt DM til næste år. Ja. I hvilket regi arrangerer det? Er det Dansk Atletikforbund? Dansk Atletikforbund. Ja. Og er de orienteret omkring, at det er en ret stor gruppe, det der? Har de involveret i dig, eller jeg tør involverer du dem? Jeg ikke sige, om de ved, at der eksisterer, altså at det her eksisterer. Fordi det tør jeg faktisk ikke sige, men dem der, det er Dansk Atletik i forbund i samarbejde med Tegn IF på Bornholm, der havde iværksat tiltaget, og det har været undervejs de sidste par år. Og så er det så, men min fornemmelse er, at der er mange der ved, at det her det eksisterer. Ja, fordi mange af de potentielle deltagere er vel præcis, ja. Præcis. Vi har vel også Dansk Atletikforbund til stede, eller deres fusionspartner. Det men apropos, ja, hvis man lige skal drage en pendant til træningspartner. Til hvad hedder det, til DM og så videre, så det er det også, man kan se, at der kommer en generation ind nu i sporten. Altså for et år siden og to år siden, så var der nogle pænt hurtige løber. Men nu begynder der at komme, fordi der kommer pengepræmie og så videre. Det er en helt anden debat. Men man begynder at trække et andet publikum nu, end man har gjort tidligere. Og dem, som var gode for to år siden, de kan ikke være med længere, fordi nu kommer der Sparta-drengene, der kommer, altså folk, der har dyrket hård marts eller hård atletik i flere år, de kan bestemt godt løbe ud på de små spor. Og det er sjovt at se den tendens, fordi de kommer ikke for at spise kage og drikke kaffe efter løb, de kommer for at vinde. Det er meget sjovt at se nu, at der kommer en større interesse nu fra et andet publikum i hvert fald. Ja. Spørgsmål? Jo, men det gør det, og det, jeg prøver så vildt at nedtone det der, kan man sige, men sådan er det. Altså, det er udviklingen, og der er en ting, man ikke kan stoppe, så er det. Altså, du kan ikke stoppe udviklingen i sporten, og når der begynder at blive annonceret kommercielle løb, hvor der er pengepræmier for henholdsvis 5, 10, 15.000 til nummer 1, jamen, så kommer de ikke for at have kaffe. Altså, jeg har præsteret at deltage i et løb på Bornholm, Hammer Trail her i sommer. Altså, da jeg kom ind på min anden runde, der tager vinderen hjem. Jeg skulle altså ud på 25 km længere, ikke? Det siger lidt, altså. Det går stærkt så, men sådan er det jo, og sådan er sporten, og sådan er alt sport. At der er jo nogen, der kommer for kun at vinde, ikke også? Og jeg prøver så vidt muligt at skabe fællesskabet her, og så er det klart, så er der dem, der er de hurtige drenge ved siden af. Jamen, jeg kan bedst lige holde det low key. Altså specielt det matcher også meget godt det her miljø. Altså trail miljø, det er det der med at det behøver ikke at være stort og fancy. Det kan godt være. Man ser mange af de her løb, der afholdes noget der hedder ultrakoppen også. Det er også stadigvæk så low key. Det koster 400 kroner eller hvad det nu er at deltage. Men det er ikke stort blæst op med kæmpe tilskuerskare og så videre. Det er egentlig bare at man mødes henholdsvis 100, 200 eller 500 der, og så skal man igennem det her spor. Og der er det her en god pendant til i hvert fald de her sociale events, som man kan oprette, og som de små undergrupper, de begynder at oprette, lokale grupper, fordi jeg kan jo ikke være med. Jeg prøver så vidt muligt at gå opmærksom på, hvis der er folk, der skriver til mig, så henviser jeg til, hvis jeg ved, der eksisterer lokale grupper i Vejle eller i Silkeborg, så smider jeg et link til den her lokale gruppe, fordi jeg vil da hellere end gerne have, at folk, de ligesom, der findes også en stor lokal gruppe i Aarhus, hvor de løber faste tider osv. Der er masser af den her slags, og det synes jeg. Der ligger i de her grupper, så er der selvfølgelig nogen, der løber hurtigt, og nogen, der løber langsomt, og der sætter vi bare nogle fartgrupper. Men jeg synes, det er et rigtig godt supplement, i hvert fald til det kommercielle, som kommer mere og mere ind til sporten nu her, ikke også? Vi kan måske også vente om, tænker jeg, altså det her, det er jo et billede på den her forside af den nye DGI-rapport, og vi skal være helt ærlig, så er det jo ikke mig, der har taget billedet. Det er DGI, der har taget billedet. Det er nogle DGI-løbere, der løber. De løber i Mols Bjerge, tror jeg faktisk. Ja. Du sagde som det første, det er trail-løb. og så har DGI noget, der hedder oplevelsesløb, jo, som jo et eller andet sted også handler om at komme ud i naturen osv. Det, du siger, det er bare, at hvis det begynder at blive stort og et eller andet samlet koncept og sådan noget, så mister det også sin værdi. Det gør det. Det gør, og det er også derfor, man ser jo selvfølgelig ligesom mange andre løb, der er et deltagerantal selvfølgelig maks, hvor man kan være, fordi ellers så vil det simpelthen ødelægge oplevelsen for den enkelte. Finn Lyk, Aarhus Kommune Sport Aarhus Events. I det oplæg, vi har hørt tidligere fra DIF og DAF og DGI,
omtaler man certificering af løb. Ja. Vil I være interesseret i, at jeres løb blev certificeret, og også, det er også sådan et spørgsmål til DGI, er sådan et løb som den der, det aktivitet, som jo nu måske også er afviklet som et DM, er det, I snakker om, skal det certificeres, hvis udgangspunktet er, at certificeringen, det er ikke et spørgsmål om at betale certificeringsbidrag, men det er et spørgsmål om sikkerhed. Mm. Og hvad tænker I på det med certificering af løb? Jeg synes, den er lidt svær, fordi mange af de her løb, som der blev afholdt, det er jo ikke kommercielle løb, det er socialt løb, hvor der ikke blev, det blev ikke blæst op, men ofte så er der kun 5-10 stykker, der deltager i de her sociale events, som man laver. Når man snakker i de kommercielle og i DGI-regi, eller hvad hedder Dansk Atletikforbund, så er det jo en helt anden snak, hvor man... Og ofte så har jeg faktisk været op, og der blev afholdt nogle løb, som er egentlig startet ved det uformelle og ikke så kommercielle, hvor det bare er et socialt løb, men hvor der kommer over 50, så skal du søge tilladelse i hvert fald til at løbe ud i skoven. Men det kunne da sagtens være en debat, man skulle tage op, om det skulle certificeres. Altså der skal man nok til Dansk Atletikforbund for at høre med. Der er jo helt sikkert nogle regler der. Give det nogle anmærkninger, at her er der nogle særlige oplevelseskvaliteter, så håber vi jo sådan set på, at vi kan fremme dine løb. Altså det vil være den tænkning, jeg kunne anlægge det. Jeg siger ikke, at det er præcis sådan, det bliver. Men i forhold til, der var også et spørgsmål tidligere i dag, som selvfølgelig ikke lige helt relateret, men alligevel det her med de små events, og det her med, om det kun er nogle særlige events. Altså, det vi jo egentlig ønsker at gøre sammen med foreningerne, det er at lave en form for uddannelse, også for foreningsfolk at blive dygtige eventafviklere. Så det er ikke kun af de store events. Altså dem vil vi gerne være med til at sikre deltagelse til, men jeg går ikke med på, at vi bare begynder at dræne foreningerne små events med det her. Altså dem skal vi også ind og understøtte, og det tror jeg også, at der er klart, der er løbere til, fordi der er det, der hedder hverdagseventsene, og så er der de der fyrtårnsevents, og så... Det er det, jeg tænker, men det er jo noget, vi skal have udviklet sammen nu her, den tænkning omkring certificering. Ja. Set på vores synspunkt, kommunen er det jo rigtig vigtigt, at det sikkerhedsaspekt er også på plads. Samtidig med, at vi vil jo forfærdelig gerne have, at de events også giver folk flere oplevelser. Mm. Men risikoen, som vi vil se, det vil være, hvis man ligesom netop plantede den der sikkerhedsdiskussion eller certificeringsdiskussion ned over... alt og alle i hele paletten, bare fordi det var under en hat, der hedder folk, der løber, eller folk, der dyrker motion. Så certificering er vi sådan set egentlig, vi ville jo synes, at det var rigtig dejligt, hvis vores halvmaraton i Aarhus fik at vide, jamen I er simpelthen bare, I gør det klasse A-løb, deltager bare i det løb. Ikke fordi jeg tror, at det er nødvendigt for løbet at have den certificering, men vi vil jo gerne være sikre på, at der er en tjek på sikkerhedsdelen. Og det må jo også, de overvejelser må jo også fylde lidt hos jer i forhold til, hvornår er det, at vi siger, sådan vil vi køre, og sådan vil vi ikke køre vores løb. Men det altså igen, det der sker via det her fællesskab, det er egentlig det sociale løb. Jeg er jo ikke løbsarrangør. Jeg vil gerne formidle budskabet, men det er jo løbsarrangørens opgave at sørge for, at sikkerheden er i top. Og det ser man også specielt, når du kommer op på distanceløbene, altså hvor du er over de her lange, så er altså min klare oplevelse, så er sikkerheden virkelig i fokus. Det sidste nævnt, der holdt en ambulance i 12 timer klar til at rykke ud, hvis det var. Men der er du også op på de helt lange distancer, ikke også? Men min oplevelse er generelt, at der er god styr på sikkerheden ude på de forskellige løb. Men det er da helt klart en debat, som man måske kunne tage op på et tidspunkt. Vi tager sidste spørgsmål herovre, så bliver vi nødt til at hoppe videre, men der er jo rig mulighed for os at diskutere senere. Bo fra Varde Kommune, vi har masser af trail, måske knap så mange løbere. Er det noget, vi gør som kommune for ligesom at fremme den her græsrodsbevægelse? I stedet for at satse på de store løb, som siger, at vi vil gerne have folk ud og løbe i naturen, gerne bruge naturen. Mm. Har du nogle idéer? Eller? Jamen det igen, man ser masser af de her, altså som jeg siger, i forhold til Facebook, så er der Facebook-sider, og så er der Facebook-grupper. Grupperne, så kan man tage debatten med det samme, og man kan oprette de her små begivenheder.
Og man kunne sagtens fra Varde Kommunes side, hvor det var det, ja, oprette en gruppe, som hedder Trailløber i Varde. Eller os, der løber trail i Varde. Det ser man, det er i Vejle, det er i Aarhus, det er i Odense. Det er masser af steder af de her små Facebook-grupper. Og så bliver det sådan spredt som ringe i vandet, når det er. Men det kan man jo se, når man tilmelder sig de her grupper. Så venner, så røger de som regel også på, og så inviterer man andre. Så det kunne være et nemt og hurtigt tiltag at gøre, at oprette sådan en gruppe. Og så er det måske, om det er Varde Kommune, der skal gøre det, eller om det er nogle ildsjæl i Varde, som synes, det er, det er super fedt. Og så gør det. Det er en nem måde at sprede det på, i hvert fald. Og ellers så bakker jeg også gerne op. Altså, så kan man jo gå ind og oprette nogle venstre, og så løber man i Varde, et eller andet. Tusind tak. Selv tak. Jeg tror, vi her så et eksempel på nogle af de ting, der også blev snakket om i går i forhold til hvor er det, der er nogle idrætstilbud, og hvor er det, der er nogle tomme felter på området. Det her, det er vel i virkeligheden et fleksibelt, men trods alt stadigvæk i et eller andet omfang socialt fællesskab. Og det tror jeg måske også, at det næste er et meget godt eksempel på. Her skal vi ind og snakke om et hipsterfællesskab. Står der i hvert fald i indledningen. Jeg skal sige, at det ikke mig, der har skrevet den titel, det er min kære direktør, men det kan jo, måske er det rigtigt nok, måske er I en flok hipster, der har nok i jer selv, men måske er der alligevel også lidt mere i det. Det vi skal høre om her, det er Enbro Runners, og du er jo ikke en formand, du er en talsmand. Jeg er i styregruppen, som vi I kalder styregruppen, det. Ja, okay, det er i hvert fald uden det, som man kan sige, kalde for vedtægter, tror jeg. Ja. Og jeg takker også for den fine titel som hipster, og så bliver folk jo slemt skuffet, når de ser mig uden kasket og vikingeskæg. Jeg håber, at jeg kan være afsender for en historie alligevel. Jeg har knap så mange fakta med som forskerne, og jeg har heller ikke nogen tal med næsten. Til gengæld har jeg masser af farver og så nogle slides med varm luft i. Men vi kan jo prøve at tage en spørgerunde bagefter og se, om der kunne komme noget ud af det. Altså, den her ting, den startede uden den var meningen i 2010, hvor at Nike fandt på et koncept, som hed Tech Copenhagen, som skulle fungere i en masse byer i forbindelse med lancering af en sko. Så valgte de nogle ambassadører for bydelen i København. Det fungerede også i London og i Berlin osv. Og meningen var så, at der skulle være nogle ambassadører, som ligesom drev fra 0 til et antal deltagere. Det blev så stor en succes for Nike kommercielt, at de udvidede konkurrencen, og sådan kørte i 5-6 måneder, eller sådan, nej, ja, 3-4 måneder måske. Og den by, som jeg deltog i på Carl Oscar for Woodwoods bydel Nørrebro, endte med at løbe 5.800 km eller sådan noget i det her regnskab, som var noget teknologi og så videre. Og det gjorde så, at der var nogle løbere, som var fundet sammen i forbindelse med den her Facebook-side, som var startet af Nike, initieret af Nike, og så i forbindelse med en lancering af en Lunar-model, så var det ligesom om, så var der allerede sket noget, men vi tog sådan ligesom videre og løb videre i det her fællesskab af en masse mennesker, som ikke normalt løb. Og vi havde det her udgangspunkt, som hed kaffesalongen for folk derfra omkring Nørrebro og København, så er det lige ved Dronning Louises Bro. Det er Carl op til venstre, og han er stadig sådan nogenlunde aktiv i tingene, men løber ikke med så meget mere. Et af de første billeder fra hvor vi løber København Marathon det første år, og som I kan se, så er der selvfølgelig tydelig signatur på vores logo, Enbro, med svusen der. Så der var ikke noget at tage fejl af i starten, og vi var ikke flere end det der. Torben var inde på noget med forskellen på Facebook-sider og grupper og fanpage osv., likes og debat. Og vores baggrund for at eksistere overhovedet, det er helt klart Facebook. Og jeg er personligt ret vild med projektet, også sådan som det har udviklet sig, fordi det tjener det formål, at vi bare kan navigere rundt, og vi kan arrangere og lave events og alt muligt andet, og der er en ekstrem trafik inde på vores ting.
Det der med hipster, og hvor fokuseret er vi på vores udtryk, og hvor meget vil vi gerne have, at folk siger hipster om os og sådan noget, det tror jeg faktisk, at vi er dem, der går mindst op i. Men selvfølgelig, der er tatoveringer på nogle af billederne, der er også nogle briller, som vil være dumme at løbe med, hvis man løb efter 2-0 på en maraton, og der er også nogen, der ryger, og altså alt det her med, at vi er faktisk gang i en målgruppe mellem 18 og 30, som sjældent løber mere end en gang hver 14. dag, inde i hvert fald i København, der hvor jeg kommer fra, har mit udgangspunkt. Det der ligesom blevet startet op, en kultur, som er meget, meget svær at få fat i, som handler om motion fast og stabilt, og der er nogen, der i dag har været inde på skader osv., så det her, det er noget af det, der har gjort, at der var noget kontinuerligt i, og man ikke blev så skadet, netop at der var sådan en easy going og stille og roligt afslappet facon på at mødes en gang imellem til noget løb mere inden for en lidt svær målgruppe inden for årgang eller alder. Vi har den her famøse Facebook-side, hvor at vi så også har vores ugentlige afgang kørende. De er jo uden træner, de er uden skadesbehandlere, de er uden alt muligt andet. Så de er bare med udgangspunkt i, at vi går fra kaffesalongen. Og nu kan jeg se, Anders Rømer er en af dem, at de andre fra styregruppen har fastgjort et opslag, hvor der står, at nu er der tæt på 10.000 følgere på Instagram. Og der er en, der skriver, at han er desværre ude med en skade osv. Sådan kører den her åbne debat derinde. Det er kun os tre, Mike, Anders og jeg, der kan lægge events op. Og det er gående på de 6 events om ugen, der er. Men til gengæld er der en vildt aktiv debat nede i hver eneste emne, og folk kan lægge op. Og det er det, jeg tror, der er essensen ved det her, ved at det er vokset til de her antal medlemmer, og der er den her hype omkring at være med, og især også på tilskuerfronten, altså familiemedlemmer eller kærester, koner osv., som gerne vil følge med det her. Vores Instagram er som sagt op på de her 10.000. Den er ekstrem grafisk og visuel fokuseret. Det er jo en del af årgangen eller generationen. Så det er derfor, at en gang imellem kan der komme et billede op af en selv på en stor gruppe. Det er faktisk sådan ret banalt og primitivt, lidt kynisk sagt, omkring det, der driver folk. I stedet for deres egen lille Facebook-side og deres eget navn, så er de en del af det her. Uden at vi har nogen plan for det, så er det bare sådan meget det, der er udtrykket, at man er en del af noget større, og man faktisk også motionerer. Vi startede med at være meget drenge, og så fik vi lidt fokus på, om vi måske skulle tænke på at få nogle piger med, ellers så var vi jo bare på vej hen mod elite, og vi var egentlig bare indstillet på at hygge sig og fortælle nogle gode historier. Så det er blevet meget mere ligeligt fordelt. Vi deltager i rigtig meget lokalt med indvandrerbørn, der arrangerer løb inde ved Blågårdsgade der, det øverste til venstre. Altså de her billeder siger sådan set alt, og jeg behøver ikke at fortælle så meget om fornøjelsen ved at løbe og sætte det ene ben foran det andet osv. Altså det her, det er bare sådan nogle ikoniske billeder, som beskriver, at her der vil jeg sgu egentlig gerne bare deltage, og det der er det slående og den store forskel, det er måske nok, at det er folk, der ikke normalt vil løbe. Altså det her med, at det er folk, der bare køber nye løbesko, og så prøver de dem, og så ryger de ud af det, og de er også medlem af en fitnessklub, og de har også prøvet squash den uge, og altså de flakker rundt, og det dyrker vi ikke hos os. Altså der uden at der er den her træningsplan og træner og så videre, det er sådan en helt afslappet fokus. Vi har som sagt de her eventbilleder, som vi slår op, og der man kan sige, vi begynder nærmest noget af det her grafiske, som jeg så personligt afsender på, men mere det her med, at der er den her grafiske røde tråd, og det ser appetitligt ud, og man sørger for, at budskabet bliver forstået, og det er tydeligt at forstå, at hvad er det, vi skal i dag, og folk spørger sådan lidt inde på Facebook, men der skal være sådan en nogenlunde idé med, at der er en rød tråd igennem tingene. Så det her, det er faktisk de her events, som vi kører ugentligt. Og så har vi det her cheering, som vi virkelig
presser meget på for at gøre sig interessant som muligt. På Dronning Louise Bro er der altså op til 500-600 indbrug relateret, og det kører rundt med vores logo der. Så det er virkelig noget, som folk de siger, det er blevet sådan et tilløbsstykke. Man kan også se ned på Nørrebro, Nordvestbladet der, det er fra maratonløbet, hvor der så er 5-6 løbere, faktisk som er nede på 2.40 eller et eller andet i sluttid, men hvor de stadig er glade og løber med hænderne i vejret, nogle af dem har taget trøjen af og sådan noget, det vil jeg dog ikke udsætte jer for, men der er altså den der leben helt nede i elite, eller i semi-elite-tider, hvor at det er ligesom smilet og glæden ved det hele, der er vigtigst. Fordi hvis det var anderledes, så ville det jo de lange strømper og geler hele vejen rundt og så videre, så ville det ikke tiltale vores generation. Det er jeg ret sikker på, i hvert fald vores område. Her er der noget af det grafiske, som jeg også lige talte om før, med den her stramme styring, eller at der ligesom er en identifikation på det. Og vi har fået en helt vild efterspørgsel efter t-shirt med vores logo og så videre. Og vi har forsøgt at holde den her grænse mellem, at man skal altså møde op, og man skal være en del af tingene, for at der er mange, der har spurgt derinde, om de kunne købe sådan en fed kasket der med indbrug og sådan en hipster-kasket og sådan noget, ikke? Og det hele leder hen til noget fremmøde. Og hvad gør man for at få et gratis nummer til et eller andet, fordi de ligesom kan se, at der er nogen, der fortjener et eller andet. Det hele handler bare om fremmøde, og så giver det faktisk fremmøde. Når vi laver noget med Bornholm, eller der har også været halvmaraton og Run to the Beat, som faktisk er over i London, og Chicago har der været i år, og så videre, så sørger vi for, at folk også kommer med midt over med nogle identitet-ting. Her der er Amsterdam op til venstre, Japan og kvindeløbet, som vi også sørger for at differentiere. Outrun, det er et event, der kommer i næste uge igen, som vi arrangerer sammen med Woodward og Nike. Sådan, så vi sørger for at sådan hele tiden have nogle associerede, nogle folk omkring os, eller nogle kommercielle partner, som vi ikke er forlovet med eller fængslet til. Men sådan, så vi sørger for at stimulere, hvad skal man sige, det, der interesserer os, og det, vi bruger tid på. Der er en sløjfe på det her med det grafiske og det her community. Det er Bridge the Gap, som er Hong Kong Runners og Random Crew for London, Paris Running Club og Pata for Holland og Bridge Runners for New York og så videre. Der startede sådan en kultur af, nu siger jeg det bare igen, hipster-ting, men i og med, at jeg ikke er den største afsender på hipster, så er det blevet sådan lidt, at det er sådan lidt kulturinteresserede mennesker, som ligesom har samlet sig og begynder at holde fest omkring de her maraton. Og det er ikke sådan en fest, hvor man spiser pasta før og efter. Det er sådan en fest, hvor man faktisk drikker øl, eller ikke snakker om gæler hele tiden, eller at man ikke har lange strømper på hele tiden, og så videre. Og det har gjort, at man faktisk hygger sådan 3-4 dage inden et eller andet maraton, et eller andet sted. Det kan sagtens være Berlin. Vi er ikke for fine til, at det er bredt, eller der er mange danskere, eller noget som helst. Vi dyrker faktisk de store arrangementer. Vi sørger bare lige for, at det er noget, der interesserer os. At det ikke er en eller anden bus, hvor vi skal høre på de her ting, men vi skal høre på vores egen ting, og så kan vi dø af det i stedet for. Her der er billederne igen fra maraton, og nu har jeg sat nogle farvede mennesker ind, sådan, så man lige kan se, at der er bred kultur på det, og vi favner alle. Der er også nogle hvide mennesker, og der er nogle tatoverede mennesker, og der er nogle med skæg osv. Så jeg kalder det bare hipster, ligesom overskriften. Det her, det er broen dernede, hvor at vi selv sørger for alt konfetti. Vi har konfettikanoner og så videre. Der blev talt om Red Bull før, men vi har en blandt vores løbere, som er med i marketingsafdelingen, som sørger for teknisk godkendelse til, at der rent faktisk står en Red Bull-bil og spiller musik og DJ og så videre. Og jeg har faktisk lidt højere tanker end var det Glud. De går faktisk rigtig meget ind på vores område og spørger, hvad der kunne give en fornøjelse her på pladsen, og hvad har vi nogle gode idéer til det, i stedet for bare at tage de her billeder, som så kan sælge nogle flere energidrik. Jeg føler faktisk, der er et samspil, og det leder måske noget hen til noget af det, som jeg synes, der er interessant med de her kommercielle udfordringer og muligheder fremover. Jeg tror, det handler mere om faktisk, at der er noget fysisk oplevelse i det, også andet end ren dokumentation og online oplevelser. Mere af det, og her der er noget af det der Bridge the Gap, altså det her, hvor vi altså der er måske så 10 løbeklubber samlet i forbindelse med, det er nok Powerade,
i år. Og så laver vi selvfølgelig en masse sjov og ting, som man kan købe hvis, eller få, hvis man er fremmødende. Der er helt op til 100-150 til sådan fremmøde ved kaffesalon, og vi er begyndt at få reprimander fra politiet og sådan noget, når de kommer, og på den måde er det jo vokset op over det, som vi egentlig synes var så sådan intern lille hyggeklub. Der er også nogen, der kommer og stiller boder op, når de ved, at jeg har læst inde på Facebook-gruppen, at vi mødes der og tager billede der, og så går vi videre til Powerade eller et eller andet, men det er der, vi altid bevæger os fra. Så på den måde føler vi os meget smigret og så videre, men det er altså ikke noget, man sådan opsøger. Det er ikke for at få noget gratis eller være kommercielt interessant. Vi får også henvendelser fra Sommersby, som spørger, om vi vil tagge noget, og så får vi nogle kasser, øl eller Sommersby. Det er ikke så målrettet for os, men det er det, der sker. Seneste udvikling siden, jeg var også og fortælle om det her sidste gang på Fyn sidste år, og siden det der er sket det, at vi har lavet en samarbejdsaftale med Sparta på deres opfordring især, men også fordi vi bruger Østerbro Stadion, og vi kan godt lide Sparta, og Sparta, vi kunne godt finde på at løbe sammen med dem faktisk også, sågar. Vi har et par løbere, som løber stærkt. Det er overhovedet ikke på nogen måde det, der driver os, eller det drejer sig om. Men vi har lavet en kombitrøje, fået lov til at deltage i DM, og de blev så nummer 4 i hold. Men det er den her fine sløjfe af at balancere mellem, hvad er det drejer sig om, hvad er udtrykket, når er det jer, der løber stærkt, når er det jer, der har hipsterskæg, når er det jer. Altså det her med, det er bare sådan en stor kulturel gryde, hvor det er også med det hele. Hvis man er til det. Og så vil jeg også bare lige symbolisere, at vi faktisk har fået piger med os. Så på den måde, der favner det bare sådan rimelig bredt. Det er det sidste slide i den her varm luft pakke. Jeg tror faktisk, jeg fik det hele med. Ja, varm luft måske. Du fik da i hvert fald leveret et rimelig klart budskab, tror jeg. Kan man gøre det her andre steder i Danmark? Vi ser lidt i Aarhus, vi ser måske også noget i Odense osv. Men hvad nu, hvis man kommer fra Varde? Kunne man starte sådan noget herop? Og man ikke er hipster. Og man ikke har Nike i ryggen til at starte med? Det kan man helt sikkert. Hipster er jo et meget fint ord og så videre, men altså vi kunne kalde det strikkeklubbens løbeklub. Altså der kan jo bygges masser af niveauer på de her ting. Og jeg synes det er fornemt bare at kalde det social mediedrevet. Det handler virkelig noget om at være indstillet på at tilpasse tingene uden alt for mange bindinger, eller nu Torben var også inde på, at det skulle være lige når det passede en og så videre. Jeg tror, at det handler om det mest, det her med, at det er tilgængeligt, og det er indbygget i en verden, vi lever i stedet for en verden, vi har levet i. Mm. Jeg tror, at det handler om mere, i stedet for 3 løbeklubber i Greveområdet, så handler det om, at der nok kommer 50 i virkeligheden. Jeg tror heller ikke, der er nogen, der sådan dør af nogle foreninger. Jeg tror mere, det handler om, at man har sin vej, man løber med, fordi det er tæt på, at man kan løbe på 10 minutter. I stedet for, at man skal vente til næste torsdag. Det er den her tilgængelighed, jeg tror, der er vigtig. Og så er man for aktiveret. Vores er en gruppe, og der er op til de her 100 responderende hele tiden på de mest simple ting. Og der er så, hvis der er for stille, så er der en, der spørger om, hvilken cigaretmærke man skal ryge, og så bliver det sådan lidt hipsteragtigt. Mm. Men det er vigtigt, at man sørger for, at holde tingene varme omkring de ting, som man interesseres for, så har det faktisk også været en udfordring at styre det en lille smule i forhold til det ikke knækket over i elite eller over i piger. Og det har faktisk været nogle helt konkrete problemer eller udfordringer, vi har haft. Er det vokset ud fra jeres, der startede, altså jer tres netværk, kan man sige, og så er det bare igennem? Det ville være fantastisk, hvis jeg havde den evne at tiltrække, 150. Vi var 10, og så blev det jo 10 bliver 10 oveni og så videre. For eksempel så lige pludselig, så var der altså helt op til 20 læger eller lægestuderende, der dukkede op. Det er mange sådan veluddannede mennesker også, der kommer
Og det er ligesom om, så kunne man jo bare mærke, at I havde jo sagt det til dem, som var like-minded, altså dem, som var nogen, de havde mødt på studiet, som de interesserede, som måske også drak øl med, som sagde, jeg løber også. Og så kunne man mærke, at det sådan spredte sig i de her miljøer. Så længe vi havde sådan en lille smule rød tråd, det er måske noget af det, jeg har prøvet at skitse her. Ja. Spørgsmål fra salen? Overhovedet ikke. Jo, der er ikke der noget. Ja, Bjørn Søvsøg fra DG Østjylland. Nu sagde du det sådan meget hurtigt, at så blev lige enige om, at I også ville have nogle piger med, og så gjorde I det. Kan du blive mere skarp på, hvad det sådan konkret i os, altså i forhold til det der med at arbejde med målgrupper? Og ja, det var måske lidt overfladisk. Man kan i hvert fald sige, at vi kunne bare konstatere, at vi var 12 drenge, der mødte op hver gang, eller 20. Altså, det har noget at gøre med, at vi så sørger for, at distancerne, nogle af de her eventbilleder, vi lagde op, tiltræk andre former for motion, fordi det er egentlig også bare, vi var også startet ned omkring 8 km osv., så det var bare nogen, der har bevæget sig. Man skal også sådan nogle gange kigge på, hvor meget bevæger ting, så hvad er det for et udtryk, man har, især i sådan en kommerciel verden, hvor vi bliver påvirket så meget. Så vi sørgede simpelthen for, at vi kaldte det Gossip Saturday og sådan noget, og det er jo noget, hvis man skal være lidt journalistisk, så var det måske i hvert fald noget, der i hvert fald kunne tiltale sådan en fløj af os. Og så arrangerede vi nogle løb, og vi holdt nogle flere fester og så videre. Der kom lidt mere leben i tingene. Vi har prøvet at navigere på den front. Hvad så, når du kigger på, nu har vi Sparta her, og de har jo også løbeforeninger, som sådan traditionelt set, de er jo ikke kun events. Hvad når du kigger på dem, hvad tænker du så om dem, den måde, de kommunikerer, de medlemmer, de har og så videre? Forpasser de en chance, eller hvad? Vi har jo oplevet Sparta og deres store søndagshold og så videre, og vi har det jo fantastisk med at se, at folk bevæger sig. Det er jo virkelig grundlæggende. Vi har bare tænkt, men de hører ikke den samme musik, eller et eller andet har vi bare tænkt, at nu er vi 3, og nu er vi 10, og nu er vi 14, eller et eller andet. Jeg tænker godt om dem, og jeg kender jo så også efterhånden flere af de kapaciteter, der er der. Men jeg vil helt klart sige, at på den måde er det ikke en struktur, der... Jeg kan helt klart sige, at det er positivt, at der er mange af dem, som har været hos os, eller som er hos os, som har overvejet den slags, hvor de føler, at det er en lukket klub. Altså det der med, at du skal løbe højere om, og du skal løbe med det pulsur, og så videre, så videre. Alle de her ting, som de ikke kan forholde sig til, og de kunne ikke engang forholde sig til, at holde det ved lige. Hos os er det, altså på den måde, som... mod hinanden, er det i virkeligheden meget frit og tilgængeligt. Mm. Og det er fra 18 til 30 år, min oplevelse er noget af det, der tiltaler folk mest. Så det, du et eller andet sted siger også, det er, at 18 til 30 år har lidt svært ved at passe ind i Sparta, fordi det er nogle helt specielt forskellige ting, man identificerer sig med. Og ja, jeg tror, at uden at sige det, uden at have været her 3 dage, så tror jeg, at det der også handler meget om, det der med at få fat i de unge, og så senere i den næste generation. Men i hvert fald der, hvad skal man sige, geografisk der, hvor jeg kommer fra, der er det jo folk, der slet ikke rører sig stabilt overhovedet. De er mere der, hvor man bliver set røre sig, eller altså online, eller motionscenter, eller så starter et eller andet nyt stanka-yoga, eller et eller andet. Det handler meget om at være med hele tiden. Og her, der synes jeg faktisk, at vi har fået noget op at køre, hvor det er det lange træk, piger, der begynder at løbe maraton, eller mange, der løber halvmaraton og så videre, er folk, der aldrig vil løbe med det. Er tid til et sidste spørgsmål? Der er ikke nogen, der skal spørge, om de bare er en flok reklamesøjler for Nike, eller hvad? Strategi, sociale medier, hele tiden tilpasse logo og alt det her.
men altså det er væsentligt spørgsmål, men altså igen, det er jo fuldstændig, altså det er jo nok dem, der er flyttet væk fra de byer, som der er nogen, der sidder og repræsenterer. Og så flytter de tilbage igen, altså, og jeg håber også, at det her bliver tolket som inspiration til, hvad skal man sige, enten både at bevare tingene, når de så kommer tilbage, eller forstå, hvad man måske kan gøre for at aktivere det lokalt, fordi det er i virkeligheden sådan en meget helt grundlæggende interesse, jeg har. Og jeg har selv børn og fået løbet til at fungere, så der igen, der er plads til den slags, og så er det nærmest lige før, vi laver en fløj af forældre i indbrug også, ikke? Men nøglen har nok været det der med at få fat i en gruppe, som man normalt bare ikke får fat i. Og vi skulle slet ikke have fat i nogen, så det var meget nemt. Ja, det er også en sjov tankegang. Men det er jo et meget ekstremt eksempel på, at der selvfølgelig er forskellige logikker, der gør sig gældende i forskellige aldersgrupper osv. Det er jo selvfølgelig også noget af det, man kan overveje og tage til efterretning. Og så er det ikke sikkert, at det lige giver mening i Rønde at mødes ved kaffesalongen, specielt ikke, hvis man ikke har en jo. Men jeg kan faktisk godt sige, i forhold til det her drillespørgsmål, som vi også fik sidst, da vi stod over, de andre to ture ikke er kommet herover. I forhold til sådan noget med Nike over det hele og så videre, så kan der er på ingen måde nogen aftale, og vi har faktisk også haft udfordringer med det her dejlige venskab, som har hjulpet os enormt meget. Det her med at finde venner til os i New York eller London, eller hvor vi ligesom skulle finde nogle ligesindede. Men det er jo ikke nogen hemmelighed, at Nike er stort inden for modebilledet, hvor vi så måske har mere reference end løbebilledet. Og der har de skabt en fin bro. Men da de begyndte at sådan for eksempel køre meget, nu er målgruppen for dem damer, så hvis I gider lave noget mere for damer, og det er på ingen måde derfor, at jeg så refererer til, at vi lavede mere for damer, men vi synes bare, at det ville blive en bedre klub og en hyggeligere ting, at der var lidt mere mangfoldighed. Men da de begyndte at sige, at det var en rigtig god idé kommercielt, og nu står jeg sikkert og siger en masse, som ikke Nike synes er særlig fedt, men det viser bare, at altså, vi er jo ikke til salg på den måde, at vi så ændrer strukturen, eller at os tre, som hedder Mike, Anders og Jacob, begynder at blive mere feminin i udtrykket. Altså, vi går med på præmisserne og ser, hvad der er i det for det, men altså, det har været en kæmpe, kæmpe fordel for Nike, at vi synes, at Nike er fede i modebilledet. Det har bare været deres fordel, men hvis Adidas kom ind og lavede en masse kultur, så er det jo primært derfor, at vi interesserer os for mærkerne osv. Så lader det dog være dem, der er vores venner, og vi har en fin dialog med Adidas også, og de vil ønske, at de havde deres modebaggrund, sådan, så de kunne få lidt bedre fat i os. Men vi har virkelig den partner, der passer bedst til vores interesser, ikke omvendt. Jeg forstår godt, hvad det hedder. Altså, det er en ting, at vi er inde på Facebook, har vi nogen, der spørger, jeg er blevet skadet der, hvad gør jeg, eller et eller andet. Så siger vi, meld dig ind i en løbeklub, der får du rådgivning og vejledning og ekspertbistand. Jeg vil gerne være bedre, er der nogen, der gider lave et træningsprogram, meld dig ind i en løbeklub, der får du så videre. Den del af det lukker vi med det samme i forhold til, har vi brug for andet eller mere. Men i forhold til, hvor mange vi er og bliver, så synes vi jo altså på en eller anden måde, at vi gerne også vil holde det nært og løbe en tur og ligesom være på fornavn af de fleste. Så der er ingen interesse i på nogen måde at blive mere end de der 100-150 til, og det vil også være fysisk umuligt. Det som der var flere spørgsmål på sidste gang, jeg optrådte, det var det her med om forenings- og kontingent og så videre, at det er noget af det, der er sådan, altså vi tager noget for noget, men hvor mit argument er så bare, at vi løfter en del, som aldrig løber fast, aldrig kunne drømme om at gå ind i et kontingentaftale. Så vi har egentlig bare sådan givet luft til noget, som
er flat, især inde i København, stabil motion. Men jeg ærger mig over situationen over, at der ikke bliver givet noget videre til børneidræt, altså hvor jeg kommer fra og som eliteudøver på cykeldelen, så er jeg meget opmærksom på, og derfor er jeg også synes, det er sjovt at være i sådan noget miljø her, det er, at vi skal sørge for at finde en måde, hvor det griber hinanden, sådan, så der stadig er penge til stadion og så videre, eller der er en masse voksne forældre eller voksne, som betaler noget, sådan, så børnene kan gå til en træner og så videre og så videre. Og det er nogle af de ting, som, hvor vi har været meget lydhør over for, hvor at vi nærmest er parat til at gå ind i de ting. Det, som vi er endt med, det er at altså meget villigt gå ind i de her arrangementer, og, som er Cityløb eller Esrumsø eller et eller andet, hvor vi kan se, at baggrunden for det her, det er, at der er en motionsklub, der, eller en ungdomsklub eller et eller andet på motionsbasis, som får det startgebyr, som vi giver, og hvor vi opfordrer meget til at trække på det her med brugerbetaling i stedet for kontingent. Fordi det er vores generation eller vores geografiske placering meget til. Så det er bare vores sådan, synspunkt på det. Jeg synes, at det her med Event Danmark og Event Aarhus og alle de her ting, det er fantastisk, og vi har ikke noget med, at det skal være mere moderne eller det skal være mindre eller større. Vi vælger sådan mere efter, at det her det er et godt formål, og det er godt til det, som vi ikke støtter normalt med kontingent. Så altså jeg synes helt klart, at vi savner den her metode til, at vi er de største forbrugere, især igen i København. Altså den her fra 20-30 bruger så mange penge, så det overstiger 100 gange de der kontingenter, der er i løbeklubber. Men der er bare den her med, hvad går pengene til? Det kan godt være, at man synes, det er åndssvagt, at de går til en 10 øl på et værtshus i stedet for. Men det er jo forbrugere, så de er jo villige til at lægge nogle penge for det, de forbruger. Så vi fremelsker det her gebyr, der er på et cityløb, sådan, så det går et sted hen. Ikke? Fordi vi er også egentlig over, vi er lidt ude af den del af det. Okay. Tusind tak. Vi holder en kort pause på 10 minutter til et kvarter, og så mødes vi dem, der vil være med til at diskutere næste skridt for Danmarks største idrætsaktivitet. De forskellige oplægsholdere, i hvert fald nogle af dem, vil være med, og der er mulighed for at diskutere fordele, ulemper, styrker osv. Men vi skal være i mødelokal 7, som er over den røde plads, der herude i midten, hvor I får kaffe, og så er der nede forbi et kontor. Og I kan lige spørge mig, hvis I er i tvivl, så skal jeg fortælle det lidt mere præcist. Men alle er velkommen selvfølgelig.